Hej, lille skat. Hvordan klarer du det? Okay. Han har ringet hele morgenen. Jeg gider ikke snakke med ham nogensinde. Vil du have noget? Noget af morgenmad, eller? Jeg skal have noget morgenmad. Du skal have noget morgenmad? Ja, du skal så. Jeg skal have noget med. Måske et glas juice? Sådan et lille røvhul. Sådan en dum lille dreng. Tak, fordi du kom. Selvfølgelig kommer jeg. Nu tror jeg til gengæld, at jeg tager et værelse, så jeg slipper for at købe en dul fra et frem og tilbage. Så tager jeg mig en lille bamsepyjamas med og nogle kiks. Og et glas vand skvulper ned i tasken til natten og katten. Jeg tror som ikke, jeg har været så meget i København, siden jeg har studeret herinde. Jeg gik med flasker, gik med aviser. Gjorde du det? Ja, det gjorde jeg. Solgte blomster. Jeg var blind dengang. Stod dernede. Helene, I bliver nødt til at fortælle hende det. Jørgen vil ikke have det. Og hvad så? Hvad har du tænkt dig at gøre? Kom her. Jeg ved det ikke. Kommer der morgen med? Så bare er jeg alligevel sulten. Viste det sig. Må jeg lige prøve at se? Du ser fantastisk smuk ud. Jo, du gør. Du er så smuk. Jo, du er. Og du er så blød. Du dufter så godt. Jeg glemte en juice. Hold nu op. Ja. Det var lige, hvad der manglede, hva'? Det var den dumme juice.